Velkommen til. Som jeg lovede i min sidste video, hvor jeg talte lidt om Stellar Kørens SA700 afspiller, så vil jeg vende tilbage til SR25, som er den anden af de to afspillere, jeg nævnte, er blevet lanceret her i år. Siden jeg lavede den SA700 video, der er så blevet annonceret en SE200 afspiller, også fra Stellar Køren. Så nu er de altså oppe på 3 nye afspillere i det første halvår af 2020 her. Men den må vi vende tilbage til i en anden video. Jeg har ikke så meget viden omkring den anden, at den har 2 forskellige DACs indbygget med 4 hovedtelefonudgange, så man kan skifte mellem de forskellige DACs. Det lyder faktisk som en rigtig spændende afspiller, men det må blive til en anden video. Som sagt så er den anden afspiller, det er den, der hedder SR25, og det er den, jeg sidder med her. SR25 er den nyeste udgave af afspilleren i deres Aeon Norma-serie. Og Aeon Norma-serien er deres entry-level serie, og den tidligere model hed SR15. SR25 er på mange måder en forbedring af SR15, og den er også blevet lidt større end SR15 var. Og den her forøgelse af størrelsen har altså medbragt nogle ret fornuftige opgraderinger i min optik i hvert fald. Der er kommet et nyt batteri. Du har nu op til 21 timers batteridrift på den her. Der er kommet en ny quad-core processor, så navigation i menuer og musikbiblioteker osv. går markant hurtigere. Den er også blevet opgraderet på komponentniveau, så den nu understøtter op til DST256 og PCM i 32-bit 384 kHz. Skærmen er også blevet større og bedre, og det betyder, at den er lidt nemmere at navigere rundt i. Skærmen er stadigvæk som på forgængeren SR15 monteret skævt i kabinettet på den her. Og det er sådan lidt pudsigt valg fra Stellar Køren, men man må næsten give dem ret, når de skriver, at det er for ergonomiens skyld. Fordi når man sidder med sådan en afspiller her i hånden, så holder man den typisk lidt skævt. Og når skærmen den så er skævt i den modsatte retning, så betyder det, at den så er lige for ens synsfelt. Og det lyder måske mærkeligt, men i praksis der fungerer det altså. Når man først har prøvet at sidde med sådan en her i hånden, så bliver man altså hurtigt vant til, at det er sådan, det ser ud. Som jeg også nævnte i SA700-videoen, fordi at den afspiller også har Bluetooth, så er det lidt underligt med Bluetooth på sådan en afspiller her, der er beregnet på at blive brugt med et kabel. Men funktionen er her altså, og det var den også i SR15, men i SR25 er den blevet forbedret markant. Den understøtter nu det der hedder Bluetooth LDAC, og det er et high-res codec, som understøtter op til 24-bit 96 kHz high-res musikoverførsel. Så hvis du har et sæt hovedtelefoner, som eksempelvis Technics EAH F70N, som understøtter det her Bluetooth codec, så kan du altså sende lyd fra den her til dem uden et kabel i meget høj kvalitet. I forhold til resten af design på den her afspiller, så minder det jo meget om SR15. På venstre side, der har vi play pause og frem og tilbage knapperne. I højre side har vi volumekontrollen, som stadigvæk giver et meget tilfredsstillende klik, når man drejer på den. Og i toppen, der har vi tænd- og sluk-knappen og hovedtelefonudgangene. Hovedtelefonudgangene er henholdsvis en 3,5 mm til det klassiske mini jackstick, og så er der en 2,5 mm balanceret udgang. Hvis man har hovedtelefoner med den her tilslutningsmulighed, så vil jeg helt klart anbefale, at man benytter 2,5 mm balanceret, da afspilleren ganske enkelt lyder bedre på den udgang. I bunden af afspilleren, der har vi en USB-C-port, og USB-C-porten den kan bruges til 2 forskellige ting. Du kan bruge den, når du skal 3 forskellige ting faktisk, fordi du kan bruge den, når du skal lade strøm på afspilleren. Det er et relativt vigtigt punkt selvfølgelig. Og så kan du bruge den, når du skal lægge musik fra din computer over på afspilleren. Men du kan også benytte den, hvis du har en computer, du sidder og lytter til musik ved en gang imellem, og så gerne vil have lidt bedre lyd fra den, så kan du simpelthen bruge den her som en ekstern DA-konverter og hovedtelefonforstærker, og sende lyden fra din computer direkte ned i den her. Som sagt, så har den noget indbygget hukommelse, hvor du kan overføre musik til, men det er kun 64 GB. Og selvom 64 GB lyder af relativt meget, så er det i den her sammenhæng ikke super meget. Og det kommer selvfølgelig også lidt an på, hvilken type musikfiler man har og ønsker at lægge over på den. Men eksempelvis så har jeg lige købt et album med Bill Evans i DST256, og der er vel, jeg tror der er 15-16 numre på, og det fylder 17 GB. Og med den slags album, så fylder man altså relativt hurtigt sådan 64 GB hukommelse op.
Men der er heldigvis råd for det, fordi den har selvfølgelig en indbygget kortlæser, som gør det muligt at udvide hukommelsen. Den understøtter de her kort op til 1 terabyte, men det er måske ikke så super interessant lige i øjeblikket, fordi 1 terabyte korten er så nye en teknologi, at de prismæssigt er nærmest ubehøvlede, kan man næsten sige. Et terabyte kort, det koster over 3.500 kroner, og hvis man sammenligner med bare den halve kapacitet, altså 512 GB, så koster det kun lidt over 1.000 kroner. Så det er altså meget mere tilgængeligt at købe sådan et, eller to endda, hvis man har en større musiksamling, der skal fordeles ud over 2 kort. Man kan altid skifte kortene i, og så bare få den til at opdatere biblioteket, så har man adgang til alt det, der ligger på det andet kort også. Så der er altså rigelige muligheder for at få sin musiksamling med på den her. På mange måder så synes jeg faktisk, at SR25 er den mest interessante afspiller fra Stellan Køen. Det er ikke fordi det er den bedste, for det er det ikke. Det er heller ikke den dyreste. Det er deres entry-level model. Og det betyder, at mange nok vil købe den her som måske deres første dedikerede musikafspiller. Og der er det selvfølgelig vigtigt, at man får en god oplevelse med det. Og det mener jeg helt klart, at man gør med SR25. De fleste, der køber den her, vil måske komme direkte fra at bruge deres mobiltelefon som musikafspiller. Og når man så kommer over på den her, så er man altså på et helt andet niveau. Kombineret med at sætte gode ind i hovedtelefoner, så er du i 7. himmel musikmæssigt. Og det er bare ikke noget i en mobiltelefon, uanset hvad det er for en mobiltelefon. Også dem med dedikerede DAX og så videre, det er ikke noget, de kan følge med i. Det her, det er toppen af poppen i prisklassen og en klart anbefalelsesværdig afspiller. Vi har SR25 til demo i butikken i Aarhus, så kom ned og få et lyt på den. Vi har også en række andre afspillere og nogle bærbare DAX, og vi har et udvalg af in-ear monitors og hovedtelefoner også. Det var sådan set, hvad jeg havde at sige om den her SR25. Som sagt, så er det helt klart en anbefalelsesværdig afspiller. Jeg håber, du har fået noget ud af videoen, og hvis du har, så håber jeg også, at du vil give den et thumbs up, og måske vil du endda abonnere på vores kanal, så du får at vide, når vi laver nye videoer og lægger op på vores YouTube-kanal her. Vi har en hel masse andre videoer, så kig nogle af de gamle igennem. Det kan også være, at der er noget der kunne være interessant for dig. Men tak fordi du kiggede med i hvert fald, og til vi ses igen. Ha' det godt.